Jeg hører igen og igen og igen og igen og igen. Jeg har rigtig svært ved at ramme min ryg. Jeg har rigtig, rigtig svært ved at få mine lat pulldowns til at sidde i mine lats, mine vinger. Jeg har rigtig, rigtig svært ved at få opnå muskelkontakt. Det har jeg en løsning på til jer lige nu. Det er meget, meget simpelt. Det hele det handler om greb. Hvordan holder du, når du laver pulldowns? Selvfølgelig har det også noget med alle mulige andre ting at gøre, men det her, det handler om at trække med din lats. Hvordan gør du det? Det gør du ved at manipulere dit greb. Så lad mig vise dig det her. Jeg kalder det for et pistol grip. Du holder ligesom du laver en pistol med din hånd. Tag fat her. Og så trækker du lige ned, som du ellers ville gøre normalt. Men holder de her to fingre, tommeltot og pegefinger, ude af spillet. Det giver en ren kontakt til din lats. Meget, meget bedre kontakt, det kan slet ikke sammenlignes. Kontra et normalt greb, eller et hanging grip, monkey grip, hvad man nu vil kalde det, hvor du holder sådan her, det er også rigtig, rigtig fint. Men du går også meget med i din arme, meget med i din underarme. Så det her tip til jer handler om, hvordan I optimerer jeres lat pulldown, hvordan I aktiverer jeres lats bedre, når I træner ryg. Pistol grip er løsningen. Prøv det. Lad mig høre, hvad I synes, hvordan jeres erfaring er med det her greb. Og husk at tagge jeres gym buddy, en der mangler noget udvikling i ryggen, i kommentarfeltet. Og husk at give thumbs up, del budskabet. Beast approved. Namaste motherfuckers. Peace.